I Danmark er der 260.000 bloddonorer, og det er alt for få. Specielt i de store byer er der brug for mange flere. Per Hemmingsen fra Københavns Bloddonorforening har udtalt, at Storkøbenhavn årligt taber 8.000 donorer, som man akkurat får ind igen i form af nye donorer. Men udover det, så mangler man i forvejen ca. 10.000 donorer, og de ser ikke umiddelbart ud til at melde sig frivilligt. Hvorfor mangler der bloddonorer? Ja, det gør der, fordi en god del af vores gode, trofaste donorer, de er ved at falde for aldersgrænsen, som er 65 år. Og rekrutteringen af nye donorer er ikke så stor som afgangen. Så vi kunne godt tænke os at få nogle nye donorer. Og der er også allerede en del unge mennesker, der har meldt sig. De har sat sig ned og tænkt over, kunne jeg være egnet som donor? Og de er gået i blodbanken, har meldt sig og dermed vist deres vilje til at ville hjælpe et sygt menneske. Men vi kunne godt tænke os, at nogle flere unge mennesker satte sig ned og tænkte over det. For blodforbruget de sidste 5-10 år, det er steget gevaldigt. Så vi mangler virkelig donorer til det store forbrug, vi har. Men hvad kan det være sådan noget, de unge mennesker, som så vi mangler nu, den nye generation, der skal møde op? Kan det være fordi, at de er afskrækket ved tanken, eller er det simpelthen fordi, de er dovne? Ja, det ved jeg jo ikke. Der er jo nogen, der har meldt sig, og det viser jo, at det ikke er fordi, de er dovne. Men der er nok en del, der ikke har tænkt over, der ikke har brugt tid til at tænke over, hvad vil det sige at være donor? Er jeg egnet? Og måske heller ikke tænke over, hvor stort forbruget er. Hvad er det for en gruppe, man primært ønsker at melde sig som bloddonor, når vi tænker på de unge mennesker? Ja, vi kunne godt tænke os en aldersgruppe mellem 25 og 28, fordi vi formoder, at de donorer, de har endt deres uddannelse, lever i et fast forhold og ikke rejser så meget rundt. Det vil sige, de stabile unge, som vil komme her og som heller ikke er udsat for smitte osv.? Ja, og det vi også satser på, det er jo gode, trofaste donorer, som kommer igen og igen. Men vil der ikke altid være nogen, som bare ikke kan det her? Vil det ikke være sådan, så at der er en gruppe, I slet ikke er interesseret i? Jo, man kan sige, at der stilles jo nogle krav for at være bloddonor. Og hvis ikke man kan opfylde kravene, så er det jo lige så vigtigt at vælge fra, som at vælge til. Men hvorfor er du ikke donor, Gitte? På trods af, at jeg har en sjælden blodtype, rhesus negativ, har jeg tit overvejet af at blive bloddonor. Men dertil at turde gøre det, der er langt. Hvad er det, der skræmmer dig, siden du ikke tør? Jamen, det er jo nok nålen og blodet, og bliver man dårlig, og det er lidt svært at forklare. Er det noget, som du kunne overveje at gøre måske alligevel, og så overvinde den der frygt? Jeg har tit overvejet det, fordi jeg så har den sjældne blodtype. Og det er så også lidt forkert af en at så sige, at man vil gerne modtage, men man ikke vil give. Og det er nok det, der får mig til at føle, at det burde jeg gøre. Så har jeg et forslag, og det er, at vi tager ud på hospitalet sammen, og så prøver du at blive skrevet op som donor, og så kan du altid overveje senere, om du så også vil det. Samtidig så kan jeg prøve at lade mig tabe, fordi jeg er gammel donor her, og så kan du se, om det er så slemt, som du regner med. Hvad siger du til det? Det kan vi da godt. Okay. Hvordan foregår det, når man melder sig allerførste gang som donor? Det foregår sådan, at donor henvender sig ved lugen hos sekretæren. Her får de et spørgeskema, som de udfylder. Sekretæren skriver nogle papirer, og man venter i venteværelset, indtil der kommer en sygeplejerske og henter en ind i tappelokalet. Og der kommer man op på tappelejet, og så får man taget nogle blodprøver. Først sidder man lige og gennemgår spørgeskemaet, og er spørgeskemaet udfyldt korrekt, så får man taget de blodprøver, og er der tvivl om,
helbredstilstand, medicinindtagelse, så er det en læge, der afgør, om man skal have taget prøver eller ej. Og når så man har fået taget de her prøver, så er man sådan set færdig og kan gå hjem? Ja, det kan man. Så bliver man indkaldt 3 måneder efter, og der kan man så tappes. For at komme i betragtning som bloddonor, skal man opfylde visse krav. Man skal være rask, man må ikke indtage medicin, man skal være over 18 år og under 60 år, og veje over 50 kilo. Og så skal der gå 1 år, før man kan tappes, hvis man enten er blevet pierced, hvis man har fået akupunktur hos en alternativ behandler, eller hvis man har været i lande, hvor man har været udsat for malariasmitte. Herudover så har sundhedsvæsenet skærpet kravene til godkendelsesproceduren af førstegangsdonorer. Blandt andet på grund af den uheldige sag i Aarhus, hvor en patient blev smittet med virusinficeret blod. Kravene de er jo skærpet yderligere her, fordi at sundhedsvæsenet har krævet det. Hvordan er de skærpet? De er skærpet på den måde, at når en donor møder op allerførste gang i blodbanken, bliver man ikke tappet. Men der får man taget blodprøver, og så bliver man indkaldt 3 måneder efter og kan så tappes. Desuden så har vi et skriftligt interview, hvor man fremover vil, højst sandsynligt vil foretage et mundtligt interview. Og der regner man med, når man sidder face to face, at så vil man måske få nogle flere ting frem, end man gør i dag. Det var det. Det var godt. Du tør godt prøve at blive stukket en anden gang. Hej med jer. Hvordan er det gået? Det gik. Det gik? Okay. Men jeg har jo sådan set lovet at lægge arm til. Er I klar til? Ja. Løber det fint? Ja. Og du siger til, hvis der er noget, der generer dig? Ja, men det gør det ikke. Det er jo ikke så slemt. Nej. Man mærker det lige på ikke, men ondt gør det jo ikke. Har du sådan en svamp? Bruger du den til at ligge og trykke? Ja, det må du godt få. Er det ikke noget med, at blodet kan løbe lidt bedre? Det løber lidt hurtigere. Jo. Hvad betyder det, at man mister 0,5 liter blod, når man bliver tappet? Det betyder faktisk ingenting, fordi et rask menneske, som vejer over 50 kilo, kan sagtens tåle at miste 0,5 liter blod. Vi har rigeligt blod i vores blodbane, og når man tapper, så løber blodet stille og roligt ned i posen. Og det vil sige, at der går 5-10 minutter, før posen er fyldt. Så det er ikke noget problem. Væsketabet er oprettet i løbet af døgn, og blodlegemerne har man dannet igen i løbet af 8-10 dage, fordi man er sund og rask, og organismen går selv i gang med at danne nye blodlegemer. Så det har faktisk ingen betydning. Så skal man selvfølgelig sørge for at drikke lidt efter tapningen og rigelig dag, resten af dagen. Og så skulle alting være i orden? Så skulle alting være i orden, og vi har bevis for, at folk kan tappes 4 gange om året uden at have gener af det. Har du det godt? Ja, jeg har det fint nok. Er der nogensinde nogen, der bliver dårlige, når det ligger her? Det er yderst sjældent, at der er nogen, der bliver dårlige. Langt de fleste mennesker kan tåle at afgive 0,5 liter blod. Og det er jo noget med, at man får svar et stykke tid efter, om man har nogle sygdomme, og også omkring blodprocenten, det får man... Nej, blodprocenten, den får du oplyst med det samme. Ja. Og blodtypen, den kender du jo, og ellers får du ingen svar på prøverne, medmindre der er nogle uregelmæssigheder. Ja. Så er den ved at være der, Inge-Lise. Så er den ved at være der. Nu lukker vi af. Nu kommer der ikke mere blod i posen. Får I ikke mere af mig? Nej. Så skal du lige have en... Sådan. Så må du sætte en finger på vat, ja, og række armen strakt med luft. Var det slemt at se den? Det gik. Det gik. Synes du, det gør ondt at få stukket nåben ind? Det gør bestemt ikke ondt at få stukket den ind. Det gør det ikke.
Man kan mærke et lille prik, ikke? Jo. Men ondt gør det ikke. Der er en ting til, at nålen, den er så fint slebet, så den glider lige ind i venen. Ja. Ja. Man kan sammenligne det med, at man niver sig selv i armen. Hvad er det som det? Nej, det er en meget god sammenligning. Jeg kan tage den ned over. Ja, det må du gerne. Jeg kan gå ud og måle din blodprocent. Ja. Og komme og fortælle dig, hvad den er. Og så vil jeg høre, hvad vil du have at drikke? Jeg vil gerne have lidt æblejuice, hvis I har det. Æblejuice, det skal du få. Hvad med Gitte? Gitte, vil du ikke tænke dig lidt æblejuice? Jo, tak. Ja. Hvad så, Gitte? Var det slemt at se på? Nej, det var det ikke. Er du så frisk på at blive donor, eller hvad? Det har i hvert fald givet stof til eftertanke, må jeg så sige. Men helt sikker er du ikke? Nej. Ikke rigtigt. Skål, Gitte. Skål, Henriette.